Halløjse, RepairGuy.dk her. Jeg har taget et glas mynter med, for jeg har en konkurrence i gang, som du stadig kan nå at deltage i til på lørdag midnat. Jeg bliver nødt til at hjælpe jer. I er helt off i jeres gæt, rigtig mange af jer. Jeg ved ikke, hvor mange penge der er i den her. Men jeg kan i hvert fald fortælle jer, at nogle af jer har skudt på 600-800 kroner. Det er helt off. 1.500 kroner. Der er også mere end 1.500 kroner i den her bøtte. Jeg bliver nødt til at hjælpe jer. I skal ikke, jeg gentager, I skal ikke kommentere på den her video, hvor mange penge I tror, der er i. Gå over på den oprindelige konkurrence og nede i kommentarfeltet skriv, hvor mange penge I tror, der er i den her. Alle jer, der har skrevet, hvor mange penge I tror, der er, og ønsker at ændre det, I er velkommen til at gå ind og redigere i jeres gæt indtil på lørdag midnat. Men der er i hvert fald mere end 600 kroner, og lad os lige, nu sagde jeg, at jeg vil hjælpe jer. Det gør jeg sådan her. Jeg tager en håndfuld her. Nu har jeg taget en lille håndfuld her. Bum. Her der er en håndfuld mønter. Her er, hvad der er tilbage. I kan også bedre se glasset her. Lad os lige prøve en gang at tælle. Hvor mange penge har jeg her i hånden? Nu tager vi lige alle de dyre mønter her. Vi gider ikke tælle dem fuldstændig nøjagtigt. Nu tager jeg bare alt guldet. Og så tager vi femmerne. Og så ser vi, hvor mange penge, at der bare var i den der lille håndfuld der. Og jeg skal beklage, at jeg larmer. Penge, de larmer. Men de er jo gode. Og det er alle femmerne, næsten alle femmerne, der var lige en til der. Vi gider ikke at tage de der mønter med. Hvad er der der? 10, 20, 30 kroner eller sådan noget i småmønter. Så er der 40, 50, 60, 70, 80, 85, så siger vi 90, 100, 200, 240, 260, 300 kroner ish. Så i den der lille håndfuld, jeg tog op, jeg har kun lige taget et par centimeter, der er altså 300 kroner i mønter. Så I kan nok regne ud, der er mere end 600, der er nok også mere end 800, der er nok også mere end 2.000. Så hvis du vil ændre dit gæt, en lille hjælp til jer, så kan du altså ændre dit gæt. Gå ind og redigere dit gæt indtil på lørdag. Og lad nu være med at kommentere på den her video. Hvis du skriver, hvor mange penge der er i møntboksen på den her video, så bliver dit gæt altså ikke taget med. Jeg linker til den oprindelige konkurrencevideo, så gæt løs til på lørdag. 300 kroner, og der er alle de her penge tilbage. Vi ses. God weekend.